Primer taget verden med storm. Det er altså de her hydration-drikke, som at Logan Paul og KSI har lavet. Og vi ved ikke, hvad hype er omkring. Vi skal smage dem i dag. Vi har købt dem alle sammen. De var rigtig svære at få fat i, og de har kostet rigtig mange penge. Bare den her i sig selv, som er den der nye KSI-smag her, som kun kan købes i UK i en kort tid og periode, har kostet mig 300 kroner. Så ja. Og det er obviously en rigtig hype drink, den her. Så nu skal vi se, what the hype is about. Vi sidder her med alle primes, som sagt. Og jeg sidder her med en loyal Monster Energy for at clean the palate. Honestly, jeg har ikke smagt prime før, altså, så vi må se. Skal vi bare starte for en ende og tage den her? Lad os gøre det. Det her, det er den røde, der hedder Tropical Punch. Lige til at starte med. Så synes jeg, fordi vi aldrig nogensinde har smagt det eller rørt med en prime før. Simon har måske, men jeg har ikke. Så synes jeg lige, vi burde lige tjekke flasken, se hvordan ser det ud her. Tropical Punch Prime. Det lyder meget som en pre-workout. Altså, den indeholder jo kokosnød, vand, eller mælk, eller hvad det hedder på dansk, og så en masse andre ting. Antioxidants. Den har 250 mg BCAAs, yes. Som til dem, der træner, betyder Branch Chained Amino Acids. Ja, og så er den koffeinfri og glutenfri. Ved du hvad? Det virker som om, at det er en rigtig god, sund, koffeinfri drink. Det har jeg brug for mindre koffein. Jamen så lad os starte med den, og det her det er Tropical Punch. Jeg har taget en kop med eller tre, som jeg tænker, vi lige kan smage dem i. Et par? Så vi også bedømme... Det virker som om, du har taget det skæve tårn af pizza med. Ja, ja. Jamen så må vi se, om det har nogen farve, eller om det bare er sådan en kedelig farve. Vi tager lidt her. Det har da lidt farve. Tag det her. Okay, du fyrer virkelig godt op i de der glas, hva'? Ja, vi skal lige smage det ordentligt. Jamen altså, hvis jeg lige kigger her i lyset en gang, så kan jeg se, at det er lidt grumset, og det må være på grund af det der kokosnedvand. Anyway, think dink, man. Vi smager på. Den smager af fortyndet saftevand. Ved du hvad? Nu har jeg drukket rigtig meget pre-workout, ikke? Mm. Det smager af pre-workout. Gør det? Det gør det. Det smager fucking meget af pre-workout, det her. Okay. Det er ikke en dårlig ting. Skal vi rank dem, eller hvad skal vi gøre? Jeg synes, vi burde rank dem. Lige nu er den her den bedste, fordi der er jo ikke nogen, der er bedre. Det vi gør, ikke, Imran? Det er, vi gør sådan her, ikke? Den, der står forrest, det er den bedste. Er det ikke smart? Det er smart. Vi ikke helt bort. 100% elsket. Ah, for satan. Nå, men vil du vælge en nu? Yes. Lad os bare gå op på den her mest farverige herovre. Hvad er det? Hvad er det her? Det er Ice Pop. Ice Pop. Puh, det ligner hvid monster. Sing ding. Ice Pop. Før du siger noget, ikke? Det smager hostesaft. Hostesaft? Det smager seriøst af hostesaft. Jeg ved ikke, har I ikke prøvet, da I var yngre, sådan der, man havde rigtig dårlig hoste, så hvis folk havde givet jer sådan en, du ved, sådan en teske eller sådan en spiseske med sådan noget saft, det smager f***ing som det her. Seriøst, hostesaft. Jeg synes, det smager astronautis. Det smager meget falsk. Det synes, du siger det. Jeg synes, den er bedre end den der. Synes du, den er bedre? Jeg synes, den der er bedre end den røde. Smag igen. Smag, okay. Men jeg kan godt gå med på det, hvis du gerne vil have det. Så sætter vi den der som den forreste. Ja, Ice Pop er bedre. 100%. Okay. Så lige nu står den i top 1. Så er det jo min tur til at vælge jo. Jamen, så lad os tage den, som jeg ser mindst frem til. Og det er den her. Greb. Hvorfor det? Fordi greb er ikke lækkert. Jeg hader... Der er jeg stærkt uenig. Jeg hader drikke, som der smager greb. Det er ikke lækkert. Det er ikke lækkert. Skal vi smage på det skidt der? Det ligner blood. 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 Det er blood. Jeg giver det ret, den er slidt. Drikker folk det her? Ærligt snak. Det er jo mega hype. Iman. Drikker folk det her? Det er jo Gucci i drikkevarer, det der. Det forstår jeg virkelig ikke. Ikke noget hate på Logan Law. Logan Paul. Den kommer herom. Men jeg kan ikke finish den her. Ej, det skal du. Jeg tror ikke, det er den der reaktion, man skal have, når man drikker drikken. Ja, det tror jeg heller ikke med det. Jeg kunne bare ikke. Nej. Jeg kunne den ikke. Du kunne den ikke, mand. Men så må du vælge ny, hvis du har lyst. Godt nok. Jeg gider ikke at tage den herfra, så vi tager bare den her. Vi tager Blue Raspberry. Og den her, den ved jeg allerede kommer til at smage som en anden pre-workout. Skål. Det smager simpelthen af vand i svømmehallen. Det smager som om, at jeg lige får kloget ned i under poolen der i Landia, du ved ikke? Så der er en lille lortunge, der lige har trådt mig i hovedet også. Så... Okay, du har haft en dårlig oplevelse. Jeg synes, den der smager det samme som den der. Altså, jeg synes, det smager samme som den der? Altså Tropical Punch? Det kan også være, at man bare bliver sådan helt delusional inde i kroppen lige nu. Jeg har det som om, jeg er hydrated. Man burde i hvert fald drikke noget vand, tror jeg. Jeg er klar til at løbe et maraton lige nu. Det er der, vi er. Det bliver men bedre, den smager okay. Jeg vil gerne have den derop, altså foran de her. Ja, den er der. Men den er ikke bedre end Ice Pop. Den er ikke bedre end Ice Pop. Måske en orange med, for den er sej nok. Altså. Jeg kan smage den her. Jamen, hvad er det? Okay. Det burde være lige til. Jeg har det som om, at jeg allerede ved, hvordan den smager. Sådan en rigtig falsk appelsinsmag. Jeg føler, det er sådan en sådan lolly med appelsin. Det håber jeg faktisk. Det kunne være sindssygt. Det er sådan en god morgenurin. Hvis man ikke har fået nok vand dagen før, så kan jeg godt sige. Præcis, det er godt lige før, at drikker det. Ja. Det smager også urin.
Ej, slap af. Nej. Det her, det smager, jeg synes, i den her, ikke, der synes jeg, at coconutvand er sygt... Den er... Og controversial opinion. Jeg kan ikke lide coconutvand. Jeg hader det faktisk. Perfekt. For hjertet af. Fuck, jeg hader det. Jeg kan heller ikke lide coconutvand. Jamen, jeg synes, ikke, det er ikke rent, det var. Jeg hader den mælkede smag. Det er sådan lidt... Umiddelbart vil jeg gerne have den herop. Wait a minute. Ja, den skal her. Ja, sådan lige mellem her. Ja, ja. Det kan altså et eller andet. Den er i hvert fald i top 3 lige pt. Jeg har brugt 2.000 kroner, tror jeg, i alt på dem her. Okay, så det er rimelig betryggende for dig at høre, at jeg sidder og siger, ja, det er lort, jeg har ikke det er fedt. Du sidder bare og siger, jeg har ikke lyst til at drikke. Nå, men det er bare guld, det her. Åbenbart er det guld på dåse. Ved du, hvad jeg kunne få for dem her, mand? Seriøst? Og du sidder bare og skider på det. Hvis der er nogen, der går ind og ser vores opslag på DBA. Ja, det er ikke engang løgn. Det er din tur til at vælge. Godt nok. Ved du hvad? Jeg så den her, før vi optog videoen, hvor der står Metamoon. Og jeg ved ikke, hvad helvede Metamoon er. Det ved jeg heller ikke. Vi må smage, om den er noget værd. Lad os smage. Hold op. Jeg fik det i øjet. Jeg kan ikke forklare, hvad det smager af det her. Det smager en off-version af den der. Jeg kan slet ikke, altså... Jeg kan ikke forbinde det her med noget som helst. Jeg synes, den er lidt syrlig. Hvorfor kan jeg ikke det, Simon? En lille smule syrlig. Hvorfor kan jeg ikke forbinde det med noget? Jeg kan ikke forbinde det med noget som helst. Hvad er det for en smag? Er du okay? Hvor er jeg? Du kan ikke forbinde med noget som helst. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad den smager af. Jeg kan ikke lide den, i hvert fald. Nej, det kan jeg ikke. Den skal have noget ligegyldigt hvad. Nah. Ellers skal den foran den her. Den skal faktisk foran den her. Den var den absolut værste lort, jeg nogensinde har smagt. Okay. Undskyld, poke and lol. Nå, din tur. Den, jeg har set allermest frem til, yeah, det er den her. Fordi det er, nå, det er lime. Lemon lime. Og det jeg kan godt lide ting, der er lemon lime. Og det er sjovt nok altid grønne ting, jeg godt kan lide. Nå, men det er jo ikke. Den er bedre. Jeg kan godt lide den her. Det er lige før, den tager den her plads. Er vi enige? Skal vi lige prøve den i forbindelse med den her? Vi prøver den her også. Var det den første drik, vi fik? Nej, det var anden drik, ikke? Åh, det var for meget. Pæs mig. Du skal pæse efter det her. Pæs mig i øvrigt. Ja, det skal du ikke. Men... Ved du hvad? Lad os gøre det. Vi kan bare lige rykke sådan hernede i mig. Yes. Sådan bare. Sådan der. Godt nok. Jo mere jeg drikker den, jo mere f***er jeg med den, faktisk. Skal man ikke i mig? Det er en flaske, kan man sige. Kan du være den der? Jeg kan ikke. Sig bare. Jeg synes, at den her fordeling, den er rigtig god. Men den der, det begyndte faktisk, jeg føler lidt, det grower på en. Men altså... Ja, den grønne. Ærlig snak, ikke? Ved du, hvordan jeg har det? Jeg har det sådan lidt. Det er jo lavet til sådan der efter træning, eller imens man træner og sådan noget der. Ærlig snak, efter træning, hvor man er helt sådan der svedig og helt færdig, eller imens man træner, så tror jeg faktisk, at ikke engang vil være dårlig. Ærlig snak. Sikkert ikke. Det tror jeg seriøst ikke. Det er lige før, man skulle prøve. Mig og Simon burde tage ud og løbe et maraton, og så sip det imens. Jeg tror, vi ville elske vores liv. Oh, yes. Metamoon. 100.000 likes, så løber vi bare sådan. Prøver på det. 100.000 likes, så løber mig og Simon Copenhagen Marathon og filmer det til Second Channel. Du er crazy, du er crazy. Det er 42 kilometer. Okay. Det er din tur til at vælge. Okay. Vil du have lidt KSI i munden, eller vil du have noget strawberry melon? Noget? Fordi du sagde KSI i munden, så tror jeg faktisk, at jeg gerne vil have strawberry melon. Den her lyserød satan. Jeg tror, vi gemmer den her til sidst, fordi den ser rigtig cool ud. Ja. Yeah. Så lad os tage den her. Det er strawberry melon. Eller watermelon. Og den er pink. Og jeg kan se væsken, den også er pink. Den er pink. Ja, den er pink. Men hvad for en lyserød er den? Jeg har ikke set den. Jeg tror, den er mælket lyserød. Jeg er enig med Simon. Jeg tror, den er sådan pæn hyggelig. Jeg er enig med dig, fordi det er åbenbart, så rammer du rigtig hardt. Næh! Den er jo mælket lyserød. Ej, du er en bandit, mand. Hvor er den fin? Jamen, den er jo det. Hvordan kunne du vide det? Possibly noget. Det er en rigtig prinsessedrik, vi har her. Det kan noget. Eller en rigtig mandedrik. Jeg ved ikke, hvad man må joke om nu til dags. Jeg vil gerne være prinsesse. Det kunne da meget sjovt. Okay. Jeg vil ikke. Men okay. Lad os smage på det skidt. Yes! Er den ikke god? Maja Simons mave er enig. Ja, er den ikke god? Den er faktisk god. Jeg ved ikke, jeg har fået et personligt forhold til den der nu, for jeg synes, den er så god. Jeg tør ikke at lægge den op foran, men det er lige før, du. Okay, det. Man skal op foran. Er det den bedste? Jeg synes, det er den bedste. Jeg synes faktisk, den er legit god. Den kunne jeg godt drikke. Til hverdag. 100, det kunne, ja, jeg ved ikke, om jeg kan drikke til hverdag, men efter træning eller før træning? Ikke hverdag. Ikke på den måde. Det er sådan, du ved ikke. Hvor hydrated skal du være, ikke? Altså. Yes, hydrated, man. Ved du hvor meget? Jeg skal have væsker. Giv mig væsker. Jeg synes, den er faktisk den bedste. 100%. Vi må se, om KSI, han kan bevise os. Og den her, det er jo en... det her, det er appelsin og mango. Og den blev kun released i England, fordi at alle de andre drinks, de ikke er kommet til England nu, så derfor så tænkte han, det er man. Og så lavede de sådan en. Det er også bare lidt sjovt, at det sådan, KSI var med til at lave det, og hans f***ing egen drik kan ikke få i hans land endnu. Det er fandme for dårligt. Det er sådan der lidt. Men det er også fordi USA, de godkender bare alting. Det er lige meget. Og sådan noget med grape, yes, it's fine, man. Den skal man lige vente. Den er anderledes.
Den er krads. Der er noget britisk i den her. Hvor meget betaler du for den der, du? Det er de værste penge. 400 kroner. 400 lige ud i vinduet og ned i skideren, du. Sådan det. Ned i skideren? Ned i skideren. Okay, det har jeg aldrig. Fordi du har, du har et vindue over din skider, har du ikke det? Nej. Men jeg kan ikke lide den. Men den kommer ikke herned. Den er ikke grebet. Jamen jo, nu skal vi lige se her. Nu prøver vi lige igen, ikke? Du prøver bare. Det skal du lige, det skal du lige prøve. Ja, det. Den er f***ing lort. Du har ret. Jamen, det skal, greb er, man skal ikke lave grebdrikke. Det er forfærdeligt. Det var som om, du vidste, den var lort, Timon. Ja, det er ikke godt, det der. Hvor skal den hen, den her? Den er ikke bedre end appelsin. Nej. Tropical? Men er den bedre end... Er den bedre med amun? Den er lige med den her. Okay, sådan er det. Ja. Kan vi så lige rank dem? Jeg synes, de er lige lort. Det er det top, det er top 4, det her. Godt nok. Så det er vores top 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hvorfor har man 9 prime, altså? Det er jo sygt. Og det værste er, der sikkert kommer... Der er problemet, at de også lavet energidrikker. Det er rigtigt. Det er hvis faktisk, hvis I vil have sådan en video på et tidspunkt, skriv en kommentar, at vi kommer til at dø, fordi der er 200 mg koffein i dem. Det er også fuldstændig vanvittigt. Altså, en monster er der været 130 eller sådan noget der. Ja, men det her, det er simpelthen vores, vores liste. Den er den bedste, så kommer den, så kommer den, så kommer den, så kommer den. Det kan man se jo. Det kan man regne ud. Hvorfor sidder jeg og fortæller det? I kan jo godt se det jo. Jamen altså, man skulle tro, at du gør det YouTube først. Jeg er så pædagogisk. Men kunne det her være en drik, som du kunne finde på at købe i fremtiden? Overpriced? Nej. Hvis nu de lige pludselig skulle købe sin Netto. Jeg synes jo, jeg synes jo, de er bedre end Powerade. Det er sjovt, du siger det, fordi jeg sad og tænkte, at jeg hellere ville have en Powerade, end jeg ville have det der. Jeg ville hellere have en Powerade. Ej, hvor synd, vi ikke lige har en Powerade, så du lige kunne smage den, så. Altså, lige nu, så vil jeg hellere have en Powerade. Men jeg kan godt se, men det er også fordi kokos, man. Men honestly, en af de her to her, jeg vil godt købe dem. Altså, men hvis jeg skulle noget fysisk, jeg skulle træne, et eller andet, så havde jeg købt dem. Men hvis I har lyst til at se os lave en video, hvor vi smager på alle no-korne, hvad vil jeg sige, alle primes, energidriksene, så skriv din kommentar nedenunder og smid et like til den her video. Imrans kanal, den står her et sted, og min kanal, main kanal, den kender I godt, Flashman 1, I kender den. Flashman! Og så vil vi egentlig bare sige, sådan tak, fordi I smager den lille video. Navnet er Simon, det er Imran. Farvel.